Samsung 40 tommer fladskærm. Kun 3.699. Føtex. Vi gør mere for prisen. Det kan godt være, at der er lidt stille om biografpremierne, men her hos os er premieresæsonen i fuld gang. I morgen kan du se Planet Cake kl. 20, og lige nu en ny sæson Grand Designs Asphalia.